fået en baby. Ja. Sådan. Tusind tak. Hej. Sådan. Velkommen til Summa Summarum. Velkommen til Savnlandet her i Lejre, som vi sender fra næst sidste dag. Vi har været på en kæmpe tidsrejse, og du har næsten været med. Det er den sødeste baby, det her. Som er så tidligt oppe og ser Summa Summarum. Sådan. Ja, og der smiler det hele, men det er fantastisk. Det er fantastisk. Og i dag, der er det rent faktisk jagtdag. Det er rigtig på